Vi var med hos Buris Briller i Aarhus, da Michael Svendsen fra Rutenstock præsenterede en ny måde at måle synet på. Det lyder helt fantastisk, at man kan få et bedre kontrast i brilleglasset. Ja. Samtidig så gør jeg det, fordi vi skal gerne måle, hvor din pupil er nået sig. At jeg lægger et klæde hen over dit hoved, så det lige bliver mørklagt lidt også. Så på den måde, så bliver det lidt mørkt. Du kommer til at se ind på sådan en ballon, ligesom nu den her. Ja. I sådan et landskab. Og det eneste, du egentlig skal, det er, at du skal kigge på ballonen og dens farver hele tiden. Så lægger jeg lige et afdækning på her. Så bliver det formentlig forholdsvis mørkt for dig. Bo, der sker mere og mere rent teknologisk inden for briller, og nu er det som om, nu kan vi få en højere kontrast, det lyder jo sådan mærkeligt. Det er kun noget, man hører inden for foto. Ja, men altså nej, det er sørme også inden for brilleglas. Nu kan vi jo lave de her brilleglas, hvor man siger, at dine øjne er ved at være HD ready. Og det er jo det, teknologien og maskinerne kan hjælpe os med, og det er jo helt fantastisk i dag, hvad vi kan gøre. Altså når vi måler på den måde her, så kan vi simpelthen tilpasse brillestil meget, meget mere individuelt. Og det er jo det, der er så rigtig godt med teknologien. Så det går rigtig, rigtig stærkt i vores branche i dag. Vi skal bruge begge komponenter for at lave de bedste mulige brillestil. Så derfor skal vi bruge den synsprøve, hvor du også responderer på tingene. Men når man har kombinationen af det, så kan man lave et endnu mere specifikt produkt, der passer til dit syn. Ja. Og du åbner øjet godt op og kigger lige frem på ballonen. Og husk endelig at blink. Alt det, du har behov for. Den maskine, der er lige ved siden af dig, der har du en lille demo i dag, hvor nogle kunder skal ind og prøve det af. Og jeg kan forstå på dig, det er en meget hurtig analyse, men det er helt anderledes. Det er helt anderledes, og det bliver målt med en helt anden teknologi. Altså man lyser igennem en masse små glas og en masse små linser. Og på den måde, så kan man både få dybden af øjet, men man kan også få hele strukturen, så man laver næsten et helt mapping, altså helt kort af hornhinden. Sådan. Det ligner næsten sådan et kort, med orienteringskort, man løber efter. Man kan simpelthen se højdekurverne på hornhinden, men man kan også på den måde måle dybden, og på den måde er man så helt sikker på, hvad styrken er, og man kan få størrelsen på pupillen med ind, og det vil sige, at man kan dæmpe lyset, så vil sige, at man kan få skarpheden om aftenen, og se, hvordan det ser ud, og hvordan man skal koordinere glasene. Så kigger jeg også lidt teknisk efter, om det lykkes at stimulere dit øje til at begynde at arbejde lidt, og det er det også, og det kan jeg se, fordi at værdi, forskellen imellem de to værdier er mindre end 2,5 dioptri, det er sådan noget teknisk, ja. Men det viser mig også, at det er lykkes at lave målingen på den rigtige måde for mig. Det er sådan nogle basis ting, jeg skal se. Nu er det her jo næsten en konkurrent til kontaktlinsen, som jeg ved, du går stærkt ind for med briller, men på et eller andet tidspunkt dukker det vel også op til kontaktlinser. Præcis, det er jo det næste step, det er jo, at maskinen her er ikke kun... Det er jo egentlig lavet til at hjælpe optikeren til at finde den rigtige til at lave den rigtige synsundersøgelse. Så det kan bruges direkte på kontaktlinser, så vi kan læse tingene ud, og statistikkerne og tallene ud fra maskinen her også.